Vi er nu taget til Særslev for at se lidt nærmere på Nordfyns efterskole. Her har vi forstanderparret Bjarne og Christina. Hej. Hej. Mennesker! Ja, var det nogle af jeres elever, eller hvad? Det var det. Ja. Okay, men hvordan foregår det med i dag så på Nordfyns efterskole? Jamen, eleverne de skal ud på morgentur klokken 6:50 hver morgen, så de skal selv sørge for at komme ud af seng til tiden. Ja, og så går det jo tur. I de utrolig smukke omgivelser, det var så flot, og der er marker, der er fugle, der er heste, der er køer, der er træer, det var så flot. Okay, og hvordan så efter jeres flotte morgentur? Jamen, så går eleverne op i spisestalen og tager noget morgenmad fra vores utrolig store morgenmadsbuffet. Og så er der morgentjek, hvor jeg bare suser rundt på hele skolen for at tjekke om folks vær, så de er 100% rene. Og efter morgentjekkene, så er der jo så... Morgensang! Ja, der er morgensang, hvor Christina hun synger for. Og Bjarne spiller guitar. Og jeg spiller så guitar. Det er dejligt, når vi sådan sidder og synger med alle børnene deroppe. Okay, og vil I så ikke fortælle lidt om jeres linjefag her på skolen? Jo, altså, vi har jo en masse linjefag, men hovedsageligt så har vi fodbold, hvor vi har en masse talenter. De er rigtig, rigtig gode i år. Og så har vi spring, og vi har nogle fantastiske gymnaster, og de er så gode til at springe. Jeg elsker bare at se dem hoppe rundt ned på R-trakken. Og her til slut, hvordan fungerer elevernes fritid så? Jamen, der er socialt samvær rundt omkring på skolen, både i opholdsstuen og nede i hallerne og i opholdsstuerne. Ja, ellers så går de jo så ned til brugsmanden. Og hvordan slutter sådan en dag herude på Nordfyns efterskole så? Efter en rigtig, rigtig lang og hård dag på Nordfyns skole med gang i den, så går de i seng. Og lyset, det skal være slukket kl. 23. What I wouldn't do to come over and be with you. What